Men ikke noget med fuck, vil jeg bare lige sige. Altså Nej. bandeordet, eller Ja, lige præcis. Ja. Hvilket råd vil du give til dit yngre jeg? Jeg hedder Anne Albrechtsen. Jeg er en forholdsvis nyuddannet journalist midt i 20'erne. Og i den her podcast stiller jeg det her spørgsmål til en række ældre kvinder, for at se, om jeg kan blive klogere af deres råd og erfaringer. Måske du også kan bruge det. Velkommen til mit yngre jeg. Og velkommen til dig, Lotte Tegner Freddy. Du er journalist, du er modeekspert, du har været topmodel, kan man vist roligt sige. Mm-hmm. Du er mor, og du er bedstemor. Og så er du en af gæsterne her, som er, altså på det her tidspunkt, når det her bliver sendt, er du snart 90 år gammel. Det er rigtigt. Så vi siger, du er 90 år gammel, og derfor vil jeg gerne byde dig velkommen til mit yngre jeg. Tak. Jeg er mega glad for, at du vil sætte dig ned og have en samtale med mig. Jeg laver jo det her for at se, om jeg kan blive klogere af ældre kvinders erfaringer. Fordi jeg lige nu selv er der i livet, hvor man nok vil kunne omtale min fase i livet som mit yngre jeg, hvis det giver mening. Ja. Fedt. Lotte, det jeg allerførst gerne vil spørge dig om, det er et af de helt åbne spørgsmål. Hvis du skulle give et råd til dit yngre jeg, hvad skulle det så være? Det skulle være at gå all in for det, man har lyst til at lave, og være flittig. Især det at være flittig. Og så skulle det være at tage ud og rejse. Det er meget, meget vigtigt, at når man er ude og rejse, så oplever man andre kulturer, og man tilegner sig et andet sprog. Det er simpelthen så vigtigt. Og det, når jeg siger tage ud og rejse, så mener jeg at tage ud i et år og bo ude i et andet land. Sådan at man kommer helt væk fra Danmark og alt det, man kender. Det er virkelig en gave at have lært noget. Altså, man skal lære så meget som muligt, simpelthen. Jeg havde faktisk håbet, at du ville sige noget omkring at rejse. Og det her med at rejse, det er noget, du ved. Jeg har rejst selv, og jeg har haft sabbatår, hvor jeg har rejst, og jeg elsker at rejse. Og i et stykke tid, her efter jeg er blevet færdiguddannet journalist selv, så har jeg tænkt sådan, jeg er bosat i København nu, men der er noget i mig, der ligesom har lyst til. Jamen, du skal tage ud og rejse, og du skal tage ud og rejse i England et år, eller i Frankrig et år, eller måske Spanien et år. I hvert fald, et af de 3 lande. Ja. Sådan at du lærer deres livsform og deres kultur at kende, og deres sprog. Det at kunne et andet sprog perfekt, fordi det er på den måde, du lærer et andet sprog at kende. Det er ved at bo der i længe. Det er en gave, og det har for mig faktisk defineret hele min tilværelse, at jeg lærte at tale engelsk virkelig perfekt. Det er måske ikke alle, der kan komme til det, men jeg har været så heldig at have et sprogtalent, og i England troede de, jeg var englænder. Ja. Det kan jeg ikke mere, fordi jeg har været væk derfra for længe. Hvis jeg er der over en måned, så kan jeg det igen. Men som det er nu, så har jeg stadigvæk denne her frygtelige danske sing-song-accent, som er noget så forfærdeligt. Og det irriterer mig frygteligt, fordi jeg plejede at være perfekt, og det er jeg ikke mere. Men det er en kæmpe fordel at kunne et andet sprog virkelig godt. Hvor gammel var du, da du flyttede til England? 17. Du var ung. Ja, det tænkte jeg ikke på, altså. Jeg gik i gymnasiet, da jeg var 17. Hvad? Jeg gik i gymnasiet. Ja, men det gjorde jeg ikke. Jeg kom til Cambridge, da jeg var 17, og så blev jeg 18 der, og så tog jeg hjem og så kom jeg tilbage til London, da jeg var 19, hvor jeg blev model. Ja. Så boede jeg der et år til. Hvorfor tror du, det har været så definerende for dig, det der med at være på udebane i længere tid? Jo, for man lærer jo at gebærde sig, og man lærer, hvordan andre mennesker gør, og hvordan det andet lands normer og kultur er. Og, altså, som man jo selvfølgelig aflurer, fordi when in Rome, do as the Romans do. Så man finder ud af, hvordan man gør i det pågældende land.
med både spisevaner og talemåder og måden at opføre sig på, og hvordan man gebærder sig hinanden imellem. Man lærer virkelig noget, og det har man jo glæde af resten af sit liv. Ja. Så når jeg siger til dig, at jeg sidder og sådan, skal jeg rykke teltplykkerne op og tage ud i verden, så er der ingen tvivl, all in. Og det er bare om at komme afsted. Og det at komme afsted, inden du pludselig får dig en kæreste. Ja. Fordi så er det nemlig næsten umuligt at komme afsted. Ja. Det er ikke som min datter, hun fik en kæreste. Jeg tror, at det var en måned før hun skulle til England i 3 år og læse en Ph.D. Det har været hårdt. Ja, men det mest utrolige var, at det holdt. Ja, det gjorde det. Lang distance. Ja, han tog derover det sidste år. Men efter, de kendte kun hinanden ganske, altså de havde lært hinanden at kende i Skagen en måned inden, eller sådan noget lignende. Og så, ja, det holdt. Er de stadig kærester i dag? Ja, de er jo gifter, har 2 børn og alting, ja. Okay. Så, men det er virkelig noget særligt. Ja. Men så det tror jeg ikke sker ret tit. Nej. Altså, at det lige præcis det kunne lade sig gøre. Men rejse, inden du får en kæreste. Fordi hvis du får en kæreste, så vil du ikke rejse. Nej. Men det var Cecilie nødt til, fordi hun skulle læse sin Ph.D. på Manchester Universitet i molekylær biologi. Sådan. Ja. Det er en klog datter, du har. Det er det. Men du er simpelthen, det er jo fedt nok at høre, at du har praktiseret dit eget råd. Du er gået all in. Ja. Har du nogensinde fortrudt en rejse? Nej, det tror jeg ikke, jeg har. Men nej, jeg har aldrig fortrudt en rejse til England. Aldrig. Så har jeg jo rejst afsindig meget via mit job, og det kan jeg jo ikke fortryde. Der er jo ikke noget bedre end at rejse. Hvis du skulle anbefale et land, som alle burde tage til en gang i deres liv? Jamen, det skulle være England, helt sikkert. Hvis jeg fortryder noget, så er det, at jeg ikke kan fransk. Og det skulle jeg have gjort. Jeg skulle have... I skolen fik jeg valget mellem at læse fransk eller noget andet noget. Og så tog jeg ikke fransk, fordi den fransklærer havde jeg haft i historie, og han var bare helt håbløs, synes jeg. Så derfor så tog jeg ikke fransk. Det var udelukkende på grund af læreren, og det har været et stort minus for mig, at jeg ikke lærte fransk. Og så der skulle jeg også være taget til Frankrig. Og have lært det? Ja, og så et år i England og et år i Frankrig, det må være sagen. Okay. Jeg synes, det er et godt første råd, Lotte. Gå all in og rejs. Ja, jamen helt sikkert. Og du lærer så meget af det, og du bliver sådan slippet af. Så første råd, gå all in og rejs. Ja. Det kan ikke siges mere klart, end hvad det lige har gjort. Afsted. En anden ting, jeg helt naturligt havde tænkt, jeg skulle tale med dig om, da jeg fandt ud af, at du ville være min gæst også, det er selvfølgelig mode. Mhm. Ja. Mhm. Og nu kommenterede du faktisk lidt på det, da vi så hinanden, da jeg sagde hej til dig lige før. Men jeg vil jo først og fremmest spørge dig, hvad synes du om mit outfit? Jamen, det har jeg jo allerede sagt, at jeg synes, den der sweater, sådan en, sådan en maxi-sweater, ja. Det hedder noget size, hvad er nu det hedder? One size? Nej, det hedder ikke mega size, det hedder... Det er også lige meget. Det er big size. Ja. Og det, du er en big size pige. Ja, men den er virkelig stor og lang, og den er super smart, og det er Saks Potts, og det er klart, at det er smart, fordi Saks Potts var desværre nu, fordi nu holder de jo op, desværre. Ja. Men de var virkelig suveræne, og det er bare en super flot sweater, og så er det rigtig flot, at den lige er en anelse kortere end din korte nederdel, som også er smart, fordi den er en mini-længde over knæet, der er moderne nu, og så med lange støvler til. Det er perfekt outfit. Ej, så fra 0 til 10, 10 er perfekt outfit? Ja, helt 10.
Ved du hvad, det var så godt, jeg lånte den her sweater af min kollega. Ja, men det er rigtig flot. Jeg tænkte nemlig, da jeg skulle optage med dig, jeg vil sgu gerne se godt ud for Lotte, kan jeg mærke. Jeg har brug for at have noget fedt på. Og jeg har kigget på Saxpot-sweateren i lang tid, og den har været udsolgt i lang tid, og så er det jo også sådan med det københavnske mærke Saxpot, at det er dyrt. Ja. Lige sådan min jyske pengepunkt, så går man lige og overvejer, er det værd? Jamen, det samme vil jeg gøre. Ja, men jeg synes bare, den var så flot, så nu har jeg i hvert fald lånt den til i dag. Jeg er glad for, at du kunne lide det. Ja, men det kan jeg. Og det er en sjov, det er en svær grøn. Ja. Det er en svær grøn. Den er sådan absintagtig. Ja. Men du siger, at den fås også i rød. Man kan få den faktisk lidt a din bluse, bare mørkere i sådan en mørke lille blomme, kan man også få den. Den vil jo være overflot. Ja, det vil virkelig være flot på dig. Du er god i lilla. Ja. Men vi kan jo kun håbe, at de hører det her og sender dig en afskedsgave. Jamen altså, sådan en rubinrød. Ja, det vil også være smukt. Rigtig flot. Ja. Okay, det er godt. Ved du hvad, der er en god start. Vi går all in, og der er et godt outfit på pigerne. Og skål i glasset. Det her med mode, der vil jeg selvfølgelig også høre dig, hvis du skulle give et godt moderåd. Det kan være til dig selv som ung, men det kan også være til unge i dag. Hvad skulle det så være? Altså køb det, I virkelig brænder for. Det, I virkelig har lyst til. Og blæse ved, være med, hvad andre siger med, det er for flot, eller det er for dyrt, eller det er det er for farverigt. Altså glem det der. Altså noget med farver, det er bare sagen. Farver forfører, farver er sagen. Og farver giver det giver godt humør, det skaber god stemning. Og glem, altså beige, det er det værste på jorden. Det er det værste til sådan nogle som os skandinaver, fordi vi dør fuldstændig i det der. Det er en killer color. Du hader beige? Jeg hader beige. Ja, det gør jeg. Og der er ingen skandinaver, der ser godt ud i beige, medmindre du er gudsmuk og vi kommer til at flyde ud og ligne havregrød. Beige er det værste, der findes. Det er en killer color, du dør i den. Jeg kan godt mærke, at jeg skal hjem og brænde alt beige i mit skab. Ja, det kan du. Nej, men det er måske ikke så slemt til dig, fordi du har den der fine farve hår. Men altså, jeg vil jo fuldstændig ligne havregrød. Det går overhovedet ikke. Men ellers vil jeg sige, smid aldrig jeres gode tøj væk. Aldrig. Det bliver altid moderne igen. Hæng det væk. Glem det i nogle år. Pludselig, så kan du hive det frem fra klædeskabet, og så er det pludselig moderne igen. Sat sammen på en anden måde måske. Det her med farverne og bare klæde dig, altså, mega personligt, og gør som du vil, og lade være med at tænke på, hvad andre tænker. Ja. Er det noget, altså har du fået det gennem din modelkarriere, eller har du fået det, som du ved, har din mor været mega god til at gøre det, eller hvem har lært dig det? Det er jeg vokset op med, men selvfølgelig er jeg blevet præget af at have været model. Altså fordi jeg har jo set simpelthen det bedste af det bedste. Jeg har været fast model i nogle couturehuse i London, hvor tingene jo blev, og det samme i modelsalonerne i København, hvor tøjet blev syet til os. Ja. Så jeg ved, hvordan jeg kan ikke selv sy, men jeg ved, hvordan det skal være. Men jeg ved præcis, hvordan det skal være, også på bagsiden. Så man bliver jo, men selvfølgelig er jeg blevet præget af alt det. Og så samtidig, tror jeg, så er jeg fuldstændig ligeglad med, hvad andre mennesker tænker. Fordi jeg ved, at jeg har gået med ting, som jeg kan huske, som andre mennesker siger, nej, det var da frygteligt og forfærdeligt. Jeg kan godt lide noget, der er anderledes. Og det er det, jeg har prøvet gennem hele min journalistkarriere
når jeg skriver, når jeg har rådgivet eller holdt foredrag eller et eller andet. Jeg vil gerne have, at folk tør noget mere. De skal tåre noget, de skal tåre kaste sig ud i noget måske vildt, men i hvert fald tåre noget andet end det sædvanlige, møgkedelige. Det der safe look, det er bare det værste. Hvorfor? Altså, hvorfor mener du, at folk skal det? Fordi folk skal fremhæve sig selv. Ved du hvad, jeg har holdt et foredrag en gang, hvor jeg, og det er jo mange år siden, så dengang var det nyt, der tog jeg sådan en aprikosfarvet velurnederdel med, og en sart rosa sweater, og de to ting sammen. Det var helt nyt. Og det var meget smukt sammen, kan du godt forestille dig nu. Ja. Men så viste jeg det, og så spurgte jeg ud i forsamlingen, hvad synes I om det? Og så var der en dame, der sagde, ej, det ville hun altså ikke bryde sig om. Det ville hun ikke bryde sig om, for så kunne det være, at der var nogen, der lagde mærke til hende. Jeg mener, det er jo det frygteligste, jeg har hørt. Tænk, hvis der var nogen, der lagde mærke til hende. Det er da forfærdeligt. Altså, meningen er, at vi skal gøre opmærksom på os selv, og vi skal, og det er det samme, og det er den her forfærdelige jantelov, det er det frygteligste, den der danske jantelov, og man skal endelig ikke tro, man er noget. Det er jo helt sprøjtegalt. Vi er alle sammen noget. Alle er noget, og alle skal fremhæve sig selv til det bedste af sig selv. Det er den eneste måde, som man kan gøre sig gældende på. Det er ved at vise det bedste af sig selv. Janteloven, den kan bare skride langt væk. Den skal begraves. Det er en frygtelig ting, og det er en dansk ting. Man skal endelig ikke stikke næsen frem, og på det jævne. Det er det værste. Det er det værste. Det er ødelæggende for alt. Det er meget fedt at sidde og høre dig sige det. Altså fordi, som dansker, som du selv siger, kender man jo alt til janteloven. Ja. Både i alle generationer. Ja. Og man skal ikke fylde for meget, man skal ikke tage for meget plads, og pas nu på. Og... Ja. Man skal endelig ikke tro, men man skal ikke stikke næsen frem. Og det skal man, og man skal blande sig, og man skal opføre sig ordentligt. Altså, det er meget, meget vigtigt, at man skal opføre sig ordentligt. Men de to sammen kan jo godt lade sig gøre. Ja, selvfølgelig kan de det. Man kan også godt mærke på dig, Lotte, at du virkelig er en dame, sådan som jeg læser dig nu, når vi sidder sammen her, der hviler i dig selv, men også tør at tage et rum. Altså hvis man kan høre noget sådan små lyder og sådan noget, så er det jo fordi, du ikke kan sidde stille med dine arme, når du fortæller. Og den ene fakt efter den anden, du tør godt at tage plads. Det synes jeg bare sådan, det er ret fedt at se. Det her med din store retfærdighedssans, og at du også synes, det er en vigtig faktor i livet, at man skal ikke finde sig noget, der er uretfærdigt. Nej, og man skal heller ikke finde sig i det på andres vegne. Nej, altså kommer det sig af en særlig oplevelse? Har du selv prøvet en situation at stå i, hvor du tænkte, det er fandme uretfærdigt? Og så gjort noget ved det, eller ønskede, at du havde gjort noget ved det? Altså den værste form for uretfærdighed, det var, da jeg som sagt der boede hos rektor, da jeg var 15, indtil jeg kunne flytte ind hos min far, når han havde fået en lejlighed. Hvor jeg skulle mødes med min mor, og hende så jeg jo sjældent, altså hun så mig sjældent, fordi hun jo boede der nede på Fyn, og jeg boede i Rungsted, og der gik jeg jo i skole. Og, det var en sjældenhed. Ja, det er klart, fordi hun så mig ikke så meget. Nej. Så da jeg skulle hjem, så fulgte hun mig til Klampenborg, og så sad vi der og ventede på toget, og så lod jeg det ene tog gå efter det andet, fordi jeg synes det var synd for hende, fordi hun var så ked af, at jeg skulle sige farvel til mig. Og så kom jeg jo for sent hjem, og så satte jeg en cykel op af cykel. Jeg siger cykel, fordi det er gammeldags. En cykel op af muren og kravlede ind ad køkkenvinduet og gik op i seng. Og næste morgen så kom rektor og skældte mig ud, og jeg var kommet for sent hjem, og jeg havde været ude og føjte,
Og det var jo for galt, og så smed han mig ud. Det gad han ikke at finde sig i. Han troede, du var ude og lave ballade. Ja, altså jeg kom for sent hjem, og så måtte jeg åbenbart, efter hans mening, automatisk have været ude og føjte. Og det synes du var uretfærdigt? Ja, mon ikke. Selvfølgelig var det uretfærdigt, fordi det var jo helt vildt. Og så blev jeg simpelthen så rasende, og så han smed mig ud. Altså, jeg var jo anbragt af min far så de havde ansvar for mig. Så hvordan i alverden han kunne finde på at smide mig ud? Han havde ansvar for min far og for mig. Men jeg blev simpelthen så forbandet. Jeg blev ikke spor ked af det. Jeg blev vred. Ja. Og så gik jeg over til... cyklede jeg over til min venindes mor, min bedste veninde, Birte. De havde sommerhus i Rungsted, det var vores naboer til mit gamle hus. Og så spurgte jeg, om ikke jeg måtte bo der. Jeg var ved at gå op til eksamen, om jeg ikke måtte bo der, for sådan og sådan, og så forklarede jeg. Og så fik jeg lov til det. Og så... så fik jeg lov til det. Så der boede jeg der hos Birte og hendes farmor om sommeren, indtil jeg så kom på husholdningsskole. Men det var bare så uretfærdigt, og jeg blev så rasende simpelthen. Har du stort temperament? Ja, det kan godt være. Det kan godt være. Men fra dag af, der lærte du i hvert fald, at uretfærdighed vil du ikke finde dig i. Nej, det vil jeg ikke. Det vil jeg ikke. Og det vil jeg heller ikke finde mig i, hvis andre bliver uretfærdigt behandlet. Og det er der ingen mennesker, der skal finde sig i. Hvis de ser noget er forkert, eller noget, der er skur, eller noget, man skal blande sig. Handle på det. Ja, det skal man. Det skal man. Ja. Jeg ser jo i avisen eller på nettet om mennesker, der oplever, at der måske foregår noget, der ikke er så godt i næste opgang, eller i lejligheden ved siden af, eller et eller andet, og så ved de ikke, hvad de skal gøre. De skal finde ud af, om det er noget, man skal blande sig i, for man skal blande sig. For der er ikke nogen andre, der vil stå op for mennesker, der er i nød og har det dårligt. Nej, de har svært ved at stå op for sig selv, så derfor skal man træde til. Ja, det skal man. Ja, det er en god læring. Ja, man skal blande sig. Tak for at dele den. Ja, for det siger man, man skal endelig ikke blande sig. Jo, det skal man. Der er du igen. Fuck janteloven. Ja. Ja. Okay. Men ikke noget med fuck, vil jeg bare lige sige. Altså bandeordet? Eller ja, lige præcis. Ja, det er også en ting, som jeg virkelig går meget op i. Det er det danske sprog. Det danske sprog er ved at fuldstændig gå rabundus, at alle mulige... Og ris og slay og alt det der. Jamen, altså, fuck er simpelthen det værste ord overhovedet. Folk bruger det som sku, og de tror, det er smart. De unge tror, det er smart, og derfor synes de gamle det også. Og de ved ikke, hvad det er, de siger. Du kunne aldrig drømme om at sige det? Nej, aldrig. Jeg vil ikke have, hverken mine børn eller mine børnebørn siger det. Jeg vil ikke have det. Så får de vasket deres mund med sæbe. Ja, men... Jamen, det er et gangsterudtryk. Det er, altså min datter, som arbejder sammen med mange udlændinge, blandt andet amerikanere og kanadier, og de er jo rystet over, hvordan vi taler her i Danmark. Ja. Fordi de ved, hvad fuck betyder. Ja, vi har fået det lidt for nemt implementeret. Jamen, folk ved ikke, de bruger det som sådan understregning, ligesom sådan en skue, eller... Og i virkeligheden går de rundt og siger, det er knippe godt, og knip dig, og det er jo forfærdeligt. Ja, det er jo ikke sådan, jeg tænker på det, men jeg forstår Jamen, godt, det er det, du siger. Ja, jeg ved det godt. Ja, og det skal du ikke, det er grimt. Jamen,
det skal jeg prøve at tage med mig videre, men jeg ved simpelthen ikke, Ved du hvad? om jeg kan love det, Lotte. Det må jeg bare være ærlig med at Jamen, sige. hvorfor gør du det? Hvorfor tager du ikke et andet ord? Jamen, det er fordi... Jamen altså, hvis det endelig skal være, så kan du sige shit. Ja, shit er meget god. Og det synes jeg ikke er så slemt. Okay, Lotte, jeg spoler tiden tilbage, og så leger vi lige, at jeg starter her. Okay, vi siger, janteloven, den kan rende og hoppe. Ja. Det er konklusionen. Ja. Nu vil jeg gerne snakke med dig om et andet emne, og det er et emne, jeg kommer omkring med alle mine gæster, og det er kærlighed. Ja. Ja, siger du helt modløst nærmest. Kærlighed er jo noget, som du ved, der på forskellige vis fylder i alles liv. Mm-hmm. Både ung som gammel, stor som lille. Og igen, endnu et åbent spørgsmål, som det var i starten. Hvis du skulle give unge Lotte et kærlighedsråd, hvad skulle det så være? Det skulle være, altså, nyd det så meget som muligt, og giv så meget som muligt. Altså, forkæl din kæreste. Vær kærlig. Ja, simpelthen giv alt, hvad du kan, og nyd det så meget som muligt. Og så pas på. Aldrig nogensinde lader jeg fotografere i en eller anden sexsituation, eller et eller andet nøgent, eller aldrig nogensinde. Hvorfor tænker du lige på det? Fordi jeg ser jo, hvordan unge mennesker bliver, stakkels unge kvinder eller unge mænd, også for den sags skyld, bliver udleveret og bliver proppet på nettet, og bliver delt alle vegne deres kærlighedshandlinger, eller det er jo rædselsfuldt. Enig. Det er jo frygteligt, og det er jo kriminelt. Og det er det også, og det er jo blevet gjort på et tidspunkt, hvor man har troet på hinanden og på den anden. Partner eller sin relation. Ja. Men det kan man åbenbart ikke. Så derfor lad være med nogensinde at lade fotografere. Ja. Aldrig nogensinde, for you never know. Pludselig kan han blive gal i hovedet og jaloux eller et eller andet. Og så kender du ham slet ikke. Har du selv prøvet? Nej, aldrig, for det fandtes jo ikke dengang. Nej, ikke på samme måde, klart. Nej. Men sådan det der med, at du ved, der var en kæreste, der ligesom opførte sig virkelig dårligt over for dig. Ja, det er klart, det har jeg da, og det har alle mennesker. Men til de unge i dag, der vil jeg virkelig passe på det der internet, og passe på, skærm jer mod den mulighed, det kunne blive at blive udbasuneret over det hele. Ja. Og gå aldrig, og det især vil jeg sige, gå aldrig nogensinde med til noget, I ikke selv synes er okay. Gå aldrig med til noget, som I faktisk ikke rigtig synes om, eller har lyst til, eller billigere. Aldrig. Jeg ser jo også, hvordan nogle unge piger har været til en fest, og de bliver så fotograferet med alle mulige drenge. Det er jo, fordi de måske har fået for meget at drikke. Ja. Det er jo forfærdeligt. Ja, det er det. Det er så frygteligt, og jeg synes, de drenge er bags. De er frygtelige. Ja. Det er jo, og jeg kan slet ikke forstå, at man kan gøre det. Det er fuldstændig idiotisk. Det er modbydeligt. Så det, pas på jer selv. Altså, giv alt, hvad I kan, så længe I... Altså, man stoler jo på hinanden, men man skal lige tænke sig om. Hvad har du selv, jeg ved godt, ikke i forhold til billeder og sådan noget, heldigvis erfaring med, men hvad har du selv af erfaring med i forhold til, at nogen har overtrådt din grænse? Der er ikke nogen, der har overtrådt min grænse. Nej, det er der ikke, men der er nogen, der har. Men en eller har forrådt mig. Som var din kæreste? Ja. Hvad gjorde han? Ja, han gik i lag med en anden. Han var der utro? Ja.
Hvordan fandt du ud af det? Det finder man ud af. Bliver du rørt af det nu? Hvad bare? Bliver du rørt af det nu, når du taler om det? Nu? Nej, overhovedet ikke. Okay. Men nej, men ja, det var bare ikke rart. Hvor gammel var du, da det skete? Det var jeg været. Ved jeg ikke. 65 eller sådan noget. Nå, okay, det var faktisk, da du var lidt oppe i årene. Det var ikke som ung, det skete. Ej, havde været sammen længe. Ja. Og så fandt du ud af, at han havde været sammen med en anden. Eller var sammen med en anden. Jeg fandt det bare ud af i hvert fald, at tingene var ikke, som de skulle være. Sluttede jeres forhold så der? Ja, så sluttede jeg det selvfølgelig. Ja. Lærte du noget af det? Lærte noget af det. Man kan jo ikke lære noget af. Ja, det lærte jeg, at det vil jeg ikke finde mig i. Det er der ikke nogen mennesker, der skal finde sig i. Sagde du til ham, jeg ved, du er sammen med en anden? Der? Ja. Og hvad sagde han så? Ikke noget. Han lyder lidt som en klaphat. Jamen, jeg beskæftiger mig ikke med det. Du har ikke lyst til at tale om det? Nej. Det er helt i orden. Der er ikke noget at tale om, jo. Udover at du fik knust dit hjerte. Ja, det gjorde jeg. Ja, den slags, det gør ondt. Ja, men det har andre mennesker også været udsat for. Ja. Men man skal ikke finde sig i det, jo. Nej. Hvad gør du for at komme over hjertesorg? Har du Arbejde. Arbejde? Ja. Det, også fordi man skal jo arbejde, fordi man skal jo leve, man skal tjene penge, så man er nødt til at arbejde. Men arbejde, det er det eneste, fordi det skal du. Har du haft forhold siden da? Nej. Han var din sidste kæreste? Ja. Det var da irriterende, at det så skulle ende sådan. Altså, at du ved, at det skulle ende med, at han var en kejle, og der var en, der var utro. Ja, men det er der bare ikke noget at gøre ved. Nej, det er da rigtigt. Er det sådan bevidst, at du ikke har haft en kæreste siden? Eller er det bare, fordi du har været glad, jeg har bare ikke set nogen, jeg er faldet for. Jeg har ikke set nogen, som jeg havde lyst til. Altså, jeg har ikke set nogen, som jeg synes var interessante. Der må have været nogen om budet, forestiller jeg mig. Det kan godt være, men jeg er jo kritisk. Ja, det er også godt sund fornuft. Og kritisk sans. Ja. Har du savnet det? Nej. Ej, ved du hvad? Jeg har haft 3 mænd plus mange andre, plus det løse, så jeg behøver ikke flere. Nej, okay, fair. Det er jo sådan noget af det, jeg godt kan tænke selv, at du ved, jeg håber også en dag, at jeg får en partner og en familie og alt det der tjuhej. Og jeg føler godt, nogle gange kan man godt være sådan. Altså jeg er også helt overbevist om, at man kan være mega lykkelig, lige så vel som alene, som værende single, som man er med en partner. Okay. Men jeg kan godt være lidt nervøs for det der med ikke at finde nogen, og måske faktisk også at, du ved, særligt skulle have slutningen af livet uden nogen. Jamen altså, det er jo ikke uden nogen, fordi jeg har jo mine børn, og jeg har mine børnebørn, og jeg har mange gode venner. Så der er ikke noget, der er uden noget. Jeg har bare ikke nogen kæreste. Men jeg har haft mange kærester, så det er skidt med det. Og det ville da være fint, hvis der var en, som jeg synes var skøn, eller som synes jeg var skøn, eller som, men jeg har bare ikke set nogen, jeg synes er skøn. Så det behøver jeg ikke. Og jeg har jo et godt liv, og så har jeg levet et godt liv. Og så har jeg levet et liv
med masser af andre mænd, så nej, det er lige meget. Okay. Altså, det ville være skønt, hvis der var en skøn en, men altså, det er jo det. De hænger ikke på træerne. Nej, skønne mænd hænger ikke på træerne. Ikke når man er lidt kritisk i hvert fald. Nej. Eller forstår. Så ja, hvis der var en, som ville være god at rejse med, eller sådan noget, eller som kunne dele nogle udgifter, eller, det ville da være mægtig rart. Ja, men det skal være en skøn en, og de skønne, jeg ser ingen skøn. Nej, okay. I forhold til, nu ved jeg godt, det er så ikke på den. Og så skulle de jo overhovedet slet ikke være på alder med mig. Nej. Det er klart. Yngre? Ja, er du sindssyg, selvfølgelig. Okay, hvorfor føler du sig så sikker på det? Hvordan kan det være? Jamen, det er klart, jeg ville jo aldrig nogensinde falde for en mand på min egen alder. De andre forhold, du har været i, har det også været med yngre? Ikke dem alle sammen. Nej, okay. Men flere. Men hvorfor er det klart? Det er du nødt til at forklare for mig. Du vil aldrig falde for en mand på din egen alder. Hvorfor? Nej. Altså, tænk dig lige om. En mand på 89, tror du, jeg ville falde for ham? Tror du, en mand på 89 ville være en lækker fyr? Jamen, jeg tænker ligesom, at du er frisk, frejdig og har lyst til livet. Jamen, jeg har ikke... Jeg ved ikke, om du har... Jeg har ikke set nogen af den type. Friske, lækre 90-årige. Nej. Ej, jeg kan heller ikke lige nævne nogen top of mind. Men det er jo heller ikke dem, jeg ser mest efter selv, vil jeg sige. Nej. Men jeg kigger heller ikke efter dem. Nej. Nu ved jeg godt, det ikke er til dit... De er sikkert også døde alle sammen, jo. Jamen, det kan da godt være, at der er et par stykker af dem, der er røget i svinget. Det har du ret i. Nu ved jeg godt, det så ikke vil være til dit yngre jeg. Men i forhold til det her med, alle kender til at få deres hjerte knust. Ja. I en eller anden form. Du var 65, da det skete sidst. Hvis du skulle give et råd omkring hele den situation til dit 65-årige jeg, er der så noget, du vil sige? Jamen, jeg vil sige det samme. Der er ikke andet at gøre, efter min mening, end at arbejde. Og så selvfølgelig se sine venner og koncentrere om noget andet. Men arbejde, det er vigtigt. Fordi det skal man. Og ting, man skal, det er en god ting. Det her med venskaber, det er jo nemlig også en form for kærlighed. Mm-hmm. Og det havde faktisk også, tiden den løber, men det havde faktisk også tænkt, vi skulle snakke lidt om. Ja, venner er meget, meget vigtige. Det er det altså. Og venner, jeg har været fantastisk heldig at have meget, meget generøse venner og veninder, som altså virkelig generøse, som har hjulpet mig på alle mulige måder. Pekuniært og med gaver og med rejser, med alt. Altså jeg er meget taknemmelig over for mine veninder. De har virkelig været venner. Har du altid haft det sådan, at de har betydet en stor del af dit liv? Eller betydet meget for dig? Ja, det har venner altid gjort. Ja, altså som min allerbedste veninde, hende jeg talte om før, Birte, hun var mit et og alt simpelthen. Hun boede i deres sommerhus om sommeren, og når hun tog til byen om vinteren, så sad jeg bare der og ventede, indtil hun kom igen i næste april, fordi hun var simpelthen mit et og alt. Så og så siden, så har der været mange andre. Jeg havde jo fantastiske venner i England, og venner, jeg stadig har. Det er jo det, der er... Altså, venskaber er virkelig, virkelig vigtige. Jeg har det også selv sådan nogle gange. Jeg har, som sagt, ikke en kæreste lige nu. Og nogle gange har det sådan, at mine bedste veninder faktisk netop er, som du selv siger med Birte, min sande kærlighed. Ja. Altså sådan, at de giver mig så meget støtte og samtale og altså liv og sjov og sådan, ja, de fylder mit hjerte. Ja, men man skal være virkelig taknemmelig for at have gode venner. Og dem skal man jo også pleje. Man skal være venner over for dem, altså
Det går begge veje. Det går begge veje. Ja. Ja. Så jo, jeg har meget gode venner, og det er jeg meget taknemmelig for. Har du altid prioriteret det? Altså nu nævner du, at du har været i 3 forhold. Har du altid været god til at prioritere dine venskaber? Ja, det tror jeg. Men man er jo selvfølgelig det, når man er i et parforhold, så koncentrerer man sig jo mest om det. Og så har man sine venner, men det bliver mere perifert selvfølgelig. Men alligevel har man jo gode venner. Altså især veninder. De er guld værd. Ja, det er de bare. Det der med, at man virkelig kan stole på nogen, og man ved, at de vil komme ind til komme ind til ondskab. Ja. Komme ind, til undsætning. Ja, undsætning, ja, netop. Forhåbentlig ikke til ondskab, så er det fjender. Ja, ondskab, det var med U, men ja, men det er rigtigt. Det er jo en gave at have, at man ved, at man har nogen, man kan henvende sig til. Ja. Ja. Er Birte her stadig? Nej, desværre. Og jeg mistede forbindelse med hende, og det er en af de ting, som jeg er ked af, at jeg mistede forbindelsen med hende. Hvordan skete det? Ja, hun rejste, og jeg rejste, og så gled vi fra hinanden. Og det var kedeligt. Men hun var en grundsten i mit barndom. Du ville ønske, du havde holdt fast i hende? Ja. Ja. Det lyder til, at hun ville have været det værd, sådan som du beskriver hende også. Ja, men vi var potterpanden. Men ja. Og det er jo vidunderligt at kunne have haft. Lotte, tak for at dele alt det her. Både omkring mode, og at du ikke kan fordrage beige og give tips til at altid beholde, hvad der er i din garderobe. Også tak for at dele det her med at gå all in. Jeg føler nærmest, det er overskriften for sådan det indtryk, jeg har fået af dig. At rejse, opleve, suge til dig, være nysgerrig. Ja. At man skal opføre sig ordentligt under det hele. Det skal man, og så skal man blande sig. Ja, og man skal ikke finde sig i uretfærdighed. Nej. Hverken på sin egne eller andres vegne. Nej, man skal tage stilling. Ja. Det er jeg virkelig glad for, at du sådan har gjort mig opmærksom på gennem din fortælling. Og så vil jeg sige en ting til. Læs, læs, læs. Det er frygteligt, at de unge mennesker, de ikke læser bøger. Ja, det er for meget i telefonerne. Jamen, jeg ved det godt. Ja, det er ikke godt. Den får du lov til at få med. Ja. Men her til slut, så vil jeg faktisk gerne høre dig, hvis jeg kan suge flere råd ud af dig, end hvad jeg allerede har gjort. Hvis du fra en ældre kvinde til en ung, altså mig, Anne fra Juelsminde, skulle give et råd. Og det er også okay, hvis der ikke er flere at trække af, for du har givet mange gode. Men hvis du skulle sige noget til mig, hvad vil det så være? Ja, jeg vil sige, tag ud og rejs. Altså det er på høje tid, fordi det varer ikke så længe, så er det for sent, for så pludselig sidder du fast med en mand og børn og alt muligt. Tag ud og rejs og se verden og se noget andet. Ja. Det er virkelig vigtigt. Også fordi, sådan som verden er i dag, man ved ikke, hvornår man overhovedet kan komme ud og rejse, måske snart. Men også fordi verden er så omskiftelig, at man har godt af at se noget andet og få et andet perspektiv på tingene. Rejs. Lotte Tegner Freddy, tusind tak for det råd. 90 år gammel og virkelig en inspiration, altså en ægte levekvinde af det indtryk, du har givet mig. Det skal jeg bare lige lade dig vide, at det synes jeg faktisk er ægte inspirerende. Så tak for at være min gæst. Ja, velbekomme. Det er mig, der siger tak. Det var altså en fornøjelse.